Der er måske lige nogen ude i korridoren. Ellers så vil jeg starte med at sige, at I er meget velkomne til at stille spørgsmål eller kommentarer. Kom med kommentarer til foredrag. Det kan også være, at I selv har nogle associationer. Men ellers så er I også velkomne til at spørge om alt, hvad der måtte have med Martinus kosmologi at gøre i det hele taget. Altså også ting, som ikke direkte har med foredrag at gøre. Jeg forstår ikke helt, hvad meningen er med at vi bliver... Det tredje køn, kan du gøre lidt mere om det? Hvad er meningen med, at vi bliver det tredje køn? Ja, det er jo simpelthen, som Martin forklarer det, forudsætningen for, at vi kan nå kærlighedens rige. Altså en næste kærlighed, den må være en alkærlighed, og det må være en upartisk kærlighed. Og lad os nu for eksempel sige, at der er et forældrepar, de har fire børn, og de elsker de tre børn højt, men den fjerde altså er lidt af et misfoster, så ham kan de ikke lide. Og det er jo dejligt at være de børn, som nyder forældrenes kærlighed. Men det er jo meget traumatiserende for det fjerde barn at mærke, at vedkommende ikke nyder forældrenes kærlighed. Ikke? Det er da dejligt for de børn, som forældrene kan lide, men det er forfærdeligt for det barn, som møder den her partiske kærlighed. Ikke? Og så er påstanden overalt, hvor der findes en partisk kærlighed, ikke? Der er der konflikt og ulykker, ikke? Altså det, at man foretrækker nogen frem for andre. Det er sådan set ikke noget, man direkte kan gøre. Jesus siger, at man skal elske sin næste som sig selv og Gud over alle ting, og altså man skal elske alle mennesker lige meget, ikke? Og der mener Martinus så, jamen, man har simpelthen ikke de organiske forudsætninger som et enpolet væsen til at elske begge køn lige meget. Er man altså sådan... mand, normal mand eller kvinde i en pol, så har man lidt mere sympati for det ene køn end for det andet køn. Man har altså en partisk kærlighedsevne. Og derfor kan man ligefrem sige, at enpoligheden, det er krigens anatomi. Fordi at det er det, at man foretrækker nogen frem for andre. Det er en favorisering, som ikke hører hjemme i den guddommelige kærlighed. Gud elsker alle levende væsener. Der findes ingen favoritter. Der findes absolut ikke nogen, eller man kan også sige, at hvert menneske har jo hele den åndelige verdens sympati. Altså alle, altså den åndelige verden, guddommen, skytsingen, de elsker jo alle. De elsker alle. Hvis der er nogen, der møder, altså oplever sådan, at de får jo en enorm accept og en kærlighed fra den åndelige verden. Ikke? Det vil altså sige, at det er umuligt at komme til at praktisere denne vidunderlige kærlighed som et enpolvæsen. Man har ikke de organiske forudsætninger for det. Man må have øjne for at kunne se, og man må have ben for at kunne gå. Og man skal altså have både en maskulin pol og en feminin pol for at kunne praktisere en upartisk alkærlighed. Kan det harmonere med, at Vita prøver at lære os, at målet det er det guddommelige i os selv, at så er der ingen religioner? Nej, det er det jo ikke. Det er ikke foreneligt. Jo, altså man kan sige, altså, eller så siger Martinus, i virkeligheden findes det så kun én religion, hvis man vil det, og det er livets religion. Alle er medlemmer, både dyr, planter, solsystemer, atomer, altså det hele er med, ikke sandt, ikke? Og det vil jeg også sige, at sådan ser Martinus også på det, altså i virkeligheden, så er det kun nogle børne, symptomer, at det er nødvendigt at have præster og paver og kirker og trosamfund, altså i den sidste ende, så er det bare min egen relation til livet. Min egen relation til universet. Og det er igen min egen relation til guddommen. Og det behøver man ikke at være medlem af nogen som helst religion for at have sit eget personlige forhold til guddommen og livet. Så det mener Martinus også, at hele udviklingen fører jo frem imod, at jeg får min egen personlige holdning til universet, til livet, ikke? Og at jeg skal tale, forstå livets direkte tale, livet taler til mig, og det er jo så det levende univers eller guddom, som taler til mig, ikke sandt? Og så det bliver altså universelt. Martinus har skrevet sit hovedværk Livets bog i 7 tykke bind, og Livets bog bind 5, den handler kun om dette tredje køn, den her udvikling fra en poletid til dobbelt poletid. Men man kan sige, altså den der nye pol, der vokser frem, som gør, at man bliver så at sige et komplet menneske. Man bliver selvkørende, man bliver autonom. Faktisk må man sige, så længe man er en pol, er man egentlig et sølvpjok. Fordi ens lykke står og falder med, at man har en partner af modsat køn. Ikke? Og så er det, når det mislykkes, så opstår alle problemer. Da jeg gik på Horsens Statsskole og læste Ålevl, oldtidskundskab, der skulle vi læse Iliaden. Ikke? Og den starter med, at der er en konge, som stjæler den anden konges kone. Og så var der krig i 10 år. Altså, men altså, sådan er det jo altså også, hvis de har jalousidrama, og en går ind og tager den andens kone osv., det er der, alle problemerne opstår. Altså, det ene polet er baseret på, at den største lykke
er jo at blive rigtig forelsket og finde den eneste, ene den rigtige og nyde denne glæde og kærlighed, det største lys, ikke? Og alt, hvad der kommer til at stå i vejen for dette lys, det er jo noget, der afføder fjendskab, ikke? Og så er det jo så nogle gange, altså hvis så der er flere, der er alene, og så er der én ledig på markedet, jamen så bliver det en rivalisering og en kamp om at få fat i den der ene person, ikke sandt? Så altså, for at man skal opleve lyset og lykken, så er man ikke selvkørende, man er ikke autonom, man er afhængig af at have en partner. Og derfor skal man ud og søge en partner, og alle de andre søger også en partner. Og så er det jo så i naturen, så er det de stærkeste hanner, som får de hunder, de vil have. Sådan er det ikke ved mennesken. Så er dem, der har den fedeste tegnebog, eller dem, der er de mest berømte rocksanger, eller præsidenter, eller så videre. Så er det jo frit valg på alle hylder, næsten altså ved det modsatte køn. Så menneskene bruger andre midler, men det er stadigvæk magtmidler. Det er berømmelse, det er penge, fordi at så har man større chance for at gøre sig hos de smukke individer af det modsatte køn. Så det er altså den her kønsstruktur med mænd og kvinder, det er roden til alt ondt. Det er roden til altså alt krig. Og derfor er krigen jo så at sige på sit maksimum i dyreriget, hvor væsenerne er udbredt i enpolet. Så når den nye pol vokser frem, det er faktisk altså også humaniteten eller kærligheden, der vokser frem. Og når den vokser frem, så har man både det feminine og det maskuline i sig selv. Og så bliver man faktisk et suverænt væsen. Man behøver ikke at eje andre mennesker. Man behøver ikke at have nogen partner. Martinus blev tit spurgt mig, om han var gift, så sagde Martinus til sidst, for han blev spurgt så tit, jo, sagde han, jeg er gift med hele verden. Men det er faktisk det, vi skal blive. Og det er jo netop det, at for at blive rigtig alkærlige og ikke tage parti, altså man kan bare sige, jamen hvis nu Jesus han ville have den kone eller den, så har han jo elsket nogen mere end andre ved at gå ind i et parforhold, så elsker man en mere end de andre. Det ville jo også have været ulykkeligt, at hvis Gud eller Jesus ville have elsket et menneske mere end et andet, ikke sandt, så det er selvfølgelig en misforståelse lidt inden for kristendom, at Gud elskede Jesus mere end andre, men Jesus havde kosmisk bevidsthed og var et med Guds bevidsthed, ikke sandt? Men Gud elskede selvfølgelig alle levende væsener. Det er selvfølgelig en længere og større historie at forklare det her med det her, men det ligger altså det i det, at man skal være et helt og et komplet menneske. Man skal være suveræn, man skal være uafhængig af det modsatte køn. Men man bliver først uafhængig af det modsatte køn, når man får det ind i sig selv. Man får det integreret i sin egen personlighed, men man bliver faktisk først et helt menneske. Det er ikke bare det tredje køn. Det er faktisk at man har været et halvkønsvæsen. Altså man har egentlig været amputeret, ikke? Altså man kan ikke sige, at han og hunder, mænd og kvinder, de er egentlig lidt amputerede i forhold til det guddommelige. De indeholder kun halvdelen af det guddommelige. Og så så er man nødt til at finde en part af modsat køn at smelte sammen med, for at opnå det guddommelige, for at opnå helheden. Og det står jo også lige frem i Bibelen, at manden skal forlade sin fader og moder og holde sig til sin hustru, og de skal blive til et kød. Så er det, at man smelter sammen i det guddommelige. Nu er der tre, der har markeret, så jeg ved ikke, hvad rækkefølge vi skal tage dem i. Jeg tror nok, du er dig der først. Okay. Ja. Jeg tænker på, at nu til dags, der er vi jo rigtig mange mennesker, som har valgt at være alene. Ja. Altså ikke at have nogen partner, og ikke jager nogen partner, ja. Og ikke ønsker nogen partner. Ja. Jeg synes, du får det til at lyde som om, at det må være alles drøm at have en partner. Og sådan har jeg det bestemt ikke, at jeg har været alene i 20 år. Ja. Uden at være på jagt. Ja. Ja, det, der findes jo mange forskellige varianter og mange forskellige epoker i livet. Men Martinus mener altså, at den dobbeltpolede kærlighed eller sympati er en venskabssympati. Man kan have lige så mange venner, det skal være. Og man behøver ikke at eje dem, man behøver ikke at have monopol, og de behøver ikke at være partnere. Så man kan sige, at det går jo udpræget fra, at den enpolede sympati består i, at man har monopol på sin partner, ikke? Til at man i det dobbeltpol har ingen partner. Alle er objekt for ens sympati eller kærlighed. Men tror du så ikke tiden nu, ved at så mange har valgt at være alene? Jo. At der må... Men så ved jeg ikke, jeg ved ikke, hvad det vil sige at være alene, fordi man kan sige, meningen med livet, det er jo, at man skal opleve livet. Og meningen med livet, det er, at man skal have kontakt med livet, ikke sandt? Og der kan det så godt være af forskellige årsager, at man måske ikke har noget seksualitet eller berøring med andre. Og det mener Martinus måske heller ikke er meningen. Nu kan jeg jo sådan se en gang imellem her, at der er nogen her, der får lidt massage på skuldrene og sådan noget. Folk, de sidder med et særligt blik i øjnene, når de får massage og så videre. Det er da skønt at blive berørt af andre. Det er da skønt at få kærtegn. Og det er så et langt kapitel, hvor Martinus forklarer, at seksualiteten hører ikke op.
men den ændrer karakter. Og det er noget meget væsentligt, for der er mange åndelige retninger, som tror, at seksualiteten, jeg skal nok huske det, at seksualiteten på en måde hører op. Men det er ikke meningen, den ændrer karakter. Og den dyriske seksualitet, det er samlejet. Det er altså, på et tidspunkt er seksualiteten måske ikke det primære. Ifølge Martinus, så er principielt al livsoplevelse seksualitet, og det seksuelle, det er livets flod, det er livets kraft, det seksuelle, det er den største kraft, der findes i livet. Men i dyreriet bliver det seksuelle kun kanaliseret ud igennem samlejet. Men som rigtige mennesker, så bliver næstekærligheden jo kanaliseret ud i form af kontakt. Og det kan så være en mental kontakt, men det er intet til vejen for, at det også er en fysisk kontakt. Og jeg ser jo også, at der er så mange, der giver kram og kys og kærtegn og massage osv. Og det er ifølge Martinus analyser, det er altså menneskeseksualitetens fremmarsch. Menneskeseksualiteten, den, hvem vil da ikke gerne have berøring og kærtegn og kys og kram, intimitet osv.? Måske uden samleje seksualitet, men gerne denne berøring, som Martinus mener altså, at det seksuelle, det er altså på fremvækst, men altså også det helt yderste med den dobbeltpolede. Så er det ikke det, at man vil have en speciel kærtegnspartner. Så er alle mennesker ens kærtegnspartner. Og det er også først der, at det er blevet til alkærlighed, eller upartisk kærlighed, fordi alle er objekter for det, ikke sandt? Jo. Så jeg håber, vi er nogenlunde enige. Ja, ja. Så jeg håber, vi er nogenlunde enige. Du havde også... Man kan jo også have sex med sig selv. Ja. Nå, jeg tænkte bare, jamen, han må da rigtig have hygget sig, Jesus. Og, altså, med lidt af hvert. Begge køn. Ja. Der var ikke mere i det. Ja, ja. Jo, men jeg vil da godt lige følge op på det, at der var engang en af Martinus' medarbejdere, som spurgte Martinus, det var jo en, der var alene, Martinus, hvordan skal jeg løse det her problem med det seksuelle? Ja, siger Martinus lidt til en begyndelse, det er nemmest, hvis man er partner. Men hvis man ikke har det, så anbefaler Martinus altså også onani, ikke? Altså det er godt at holde din seksuelle funktion i gang. Ja, og jeg så jo også et Discovery-program, hvor der var en katolsk præst, der stod frem og fortalte jo, om seksualitet inden for den katolske kirke, og der lever de celibat efter ideal uden onani. Og han sagde, at der var præster, de var simpelthen blevet impotente i løbet af det her liv, ikke? Fordi at de ikke har haft samleje, og de har ikke onaneret, ikke sandt? Så kan man så se altså, at i løbet af et menneskeliv, så kan man altså blive impotent. Og det siger Martinus, det tager man med sig til næste liv. Altså vi tager jo vores vaner og evner til bøjeligheder med fra liv til liv. Og derfor vil Martinus så altså anbefale, at hvis man ikke lige har en partner, så kunne man hjælpe sig selv. Der er også andre, der siger, at så kan man bruge den energi og den kraft til noget andet. Ja, og der har Martinus også sin mening om, og det advarer han lidt imod. Han mener, at hvis man er sulten, så skal man tage at spise, og hvis nu man er sulten, så siger man, jeg tror, jeg går ud og trækker noget frisk luft i stedet for, eller øjnene, de skal have lys for at have det godt. Og lungerne skal have luft, og maven skal have mad, og huden skal have kærtegn, og de kønsorganer, de skal have en seksuel udløsning. Det er det sundeste. Altså, et hvert fysisk organ har nogle naturlige organkrav. Og det mener Martinus, det er usundt at helt afskære kønsorganerne for at få det, der deres organkrav. Altså, muldvarpen har jo ikke øjne. Hvis vi bliver spærret ind i en mørk kælder i 20, 30, 40, 50 år, så bliver vi jo blinde til sidst. Altså. Og de organer, vi har nu, det er ikke nogen af dem, det er ment til, at de skal blændes af på den måde. Men med hensyn til, jeg tror godt måske, altså det er jo et længere spørgsmål, du lige åbner, det der med, om Jesus han hyggede sig, eller hvad han gjorde. Men Martinus, han har jo som sagt skrevet om alle disse stadier frem til dobbeltpoletheden. Og i livets bog, bind 5, så har han delt menneskerne op. Han kunne lige så godt have sagt mennesketype 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu har han bare sagt A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Og i den remse der er Jesus altså et jødemenneske. Og så kan man læse 5, 10, 20 sider i livets bog, hvad Martinus mente om det. Og det han mener om det, det er, jamen, at Kristusvæsen har samme sympati for alle mænd og kvinder, ikke? Men, det lyder så lidt mærkeligt, men på en måde kan man sige, det at have seksualitet med det modsatte køn, det har man i dyreriget. Ja. Men i menneskeriget findes der kun et køn, det er ens eget køn, og det er jo, så skylder man jo sit eget køn temmelig meget, for det har man med rivaler med i lang tid, ikke? Og Martinus siger i hvert fald, i en vis fase, hvor man skal træne den nye pol op, så foretrækker man sit eget køn. En periode foretrækker man sit eget køn. Men det, så er det nogen, der synes, puh, skal en mand elske en mand? Næh, en mand skal elske en kvinde. Jamen, så er det Martinus prøve på at forklare, ja, men det vokser jo en kvinde frem i manden. Og det er den kvinde, der vokser frem i manden. Ja,
som skal elske andre mænd. Altså det er den feminine pol i manden, som skal elske andre mænd. Det er ikke det, at en mand skal elske mænd, men det er det feminine. Og det trænger jo lige til, og han siger, at de to pol skal komme i fuldstændig balance. Og for at de kan komme i balance, så må det nye jo lige få lidt fortrinsret. Det skal lige trænes op. Så derfor kan der godt være en kortvarig periode, hvor man faktisk foretrækker sit eget køn. Og som sagt også et rigtigt kristusvæsen. Hvis der så var nogen, om så må sige, enpolet af det modsatte køn, det kan sådan en kristusvæsen slet ikke indlade sig med. For de vil tro, at det er en almindelig forelskelse. Og så kommer alt det der med jalousi og så videre. Ja, nu jeg kan ikke lige følge op på det her spørgsmål. Okay, han ser meget fredelig og tålmodig ud, så du venter lige en tand til så. Jamen, det er fordi, du siger, at man skal bruge sit initiale stadigvæk. Ja. Først kys, er det ikke? Jo. Men man kan sige, at han skitserer, at kys, altså læber, tunge og mund, det vil gradvist blive mere og mere følsomt, ikke? Han fortæller jo også selv en gang, han er været i biografen. Han startede jo med, da stumfilmene startede dengang og sådan noget. Og så kom der nogle film med de lange kys. Og det var jo en stor sensation i gamle dage. Der skete slet ingenting. De kyssede bare hinanden i 30 sekunder. Hvad sker der dog? Og så siger Martinus, jamen det er jo den rigtige menneskekærlighed, det er ved at komme frem, ikke? Det er jo menneskekærligheden, og det bliver mere trænet og øvet. Og også ved at give og modtage kærtegn, så øver man jo en større sensitivitet, men faktisk også rent. Det, at man bliver mere følsom rent mentalt, ikke, gør faktisk altså også, at man får en forfinet krop, som får en øget følsomhed. Man er jo ikke så ufølsom som en tyk hud, som en elefant eller en flodhest eller sådan noget. Tænk, at man skal stå og klappe sådan en flodhest eller sådan. De kan næsten ikke mærke noget. Så altså, jo finere man bliver i mentaliteten, jo finere bliver det også. Men så længe man har kønsorganer, så kan man roligt bruge dem. De forsvinder af sig selv. Altså, man behøver ikke udsulte dem. Altså, det. Men han taler lige frem om, at hele kroppen bliver et kønsorgan. Altså, at man faktisk skulle længere ved et rigtig varmt håndtryk og et varmt øjekast, sådan, det kan blive en helt ekstatisk oplevelse. Så stærk en energi kan det blive i det, og man kan have sådan en følsomhed i det, så altså faktisk en omfavnelse kan give en seksuel udløsning. Og han taler faktisk, altså det er ikke hans ord aura sex, men han taler også om seksualitet på det åndelige plan. Og det vil jo simpelthen bestå i, at to åndelige væsener møder hinanden, ikke? Men der overskygger deres aura hinanden. De går simpelthen ind i hinanden. Han tager også sådan lidt spøgefuld. Når man ser unge mennesker, der omfavner hinanden, de knuger og krammer og klemmer det. Man ser virkelig krammer hinanden. Han siger, det er som om, man vil gå ind i hinandens krop. Men den fysiske krop sætter en hindring for det. Men det gør den ikke på det åndelige plan. Og han siger, at det bliver nogle enorme flotte scenerier i farver osv. Og der foregår sex ikke i skammekrogen, eller om i baggården, eller om bag ved busken, eller hvor nu man skjuler sig. Der sker det fuld offentlighed til stor glæde. Altså, det kan være store farvescenerier, det kan se smukt ud, når sådan, om man så må sige, to engle eller to åndsvæsener, deres aura overskygger hinanden. Og det er også klart, at selv man har en fysisk seksualitet, der var en overgang, jeg holdt foredrag og forklarede alle om den fysiske seksualitet, så var det en af mine kammerater, der sagde, jamen hvis du ikke har det der med den åndelige sympati med, så bliver der bare tale om slitage af hud. Og det er klart, altså seksualitet og kærlighed, det skal jo ikke bare være tale om slitage af hud. Det er jo, altså i den sidste ende er det selvfølgelig en sympati, der ligger bag det, og bærebølgen i det bliver jo også en åndelig kraft. Og jamen, jeg tror i øvrigt, det er sådan en privat teori, at healing og kærtegn har meget med hinanden at gøre. Altså en healingsproces overfører man energi til hinanden, men det gør man også i en kærtegnsproces. Og Martinus har i hvert fald sagt, enpol seksualitet som samleje, det tager energi. Folk bliver helt udmattet og falder i søvn bagefter. Men hvis folk får healing og får tilført energi eller kærtegn seksualitet, så bliver de belivet, så falder de ikke sådan lige i søvn. Så skal vi høre herovre. Kan vi så kalde det nye køns tid? Eller? Det kunne man egentlig godt. Hvordan forplanter man sig det? Ja, det er også et godt spørgsmål. I første omgang er det jo sådan, at der findes mennesker på forskellige udviklingstrin. Hvis nu man måler folks mænds højde, når de skal på session, så har man en middelhøjde, og de fleste ligger nærmere gennemsnittet, og så er der færre ude ved ekstremerne. Og der har man jo så sådan ligesom en klokkeformet kurve. Det kalder man en normal fordelingskurve, ikke? Altså folk er normalt fordelt de fleste omkring gennemsnittet, sådan nogle få pionerer og nogle få, der er lidt bagefter måske, ikke? Og sådan er det jo så også i den udvikling med hensyn til polerne. Og det vil så sige, at i starten, så bliver det jo ikke noget problem. Så kan det faktisk være en løsning på verdens overbefolkningsproblem. Så derfor er der faktisk en redning. Det er jo et stort problem i Kina. Det er jo også lidt naturstridigt, at folk ikke må få børn, hvis de gerne vil. Det siger Martin, hvis kønsmodende mennesker, og de ikke skal, de gerne vil have børn osv., så er det jo næsten en forbrydelse at forhindre dem i at få børn. Fordi at fra naturen og livet, så er det jo ment til. Så det er jo kun godt, at der er lidt hjælp på den front. Så
i første omgang, så kommer der i hvert fald det gode ud af det, at befolkningseksplosionen, den bliver afværget. Og så kan man måske også, jeg ved ikke, hvordan det bliver, men det kan jo være, en lille nødventil kunne også være, hvis nu der er fire par, og de to af dem vil ikke have børn, de andre to vil godt have børn. Hvis de så får fire børn, så kan regnskabet stadig holde. Du ved godt, hvert ægtepar skal vel have to børn, for at befolkningstal skal holde. Så hvis der var nogen, der fik tre eller fire eller fem børn, så kunne det også godt tilstede sig, at der var nogen, der ikke fik børn. Men Martinus er jo inde på det, som nogen synes, det er lidt utroligt, at når man får kosmisk bevidsthed og bliver fuldkommen, så bliver ens bevidsthed så udviklet, at man lærer at beherske den fysiske materie. Og det mente han, Jesus kunne. Jesus kunne gøre mirakler. Og han mente også, at han materialiserede sin krop, da han viste sig for disciplene. Og faktisk også, at han dematerialiserede sin krop, da han forsvandt. Og jeg har da også læst sådan lidt i alle de her beretninger fra Tibet og Indien med store mestre og Mahatma og så videre, som kan materialisere en rose, eller materialisere en duft, eller et brev, eller og ure i gæld og så videre. Jeg synes, det er så massivt med beretninger af den slags, så jeg tror ikke, det kan være fup. Altså, det er som, og Martinus mente også, at selv i vore dage findes der mange spiritistiske krise, hvor man arbejder med at materialisere stof. Og der er jo mange, der har lavet nogle af de her spøgelsesfotos, ikke? Og Martinus siger, at det foregår ved, at der er nogle mennesker, som har noget ekstra energi, som han kalder for A-stof. Og så findes nogle væsener på det åndelige plan, som har det, han kalder for en A-kraft. Og det vil så altså sige, at hvis der er sådan en slags spiritistisk seance, hvor der er et åndeligt væsen, et afdødt væsen, ikke? Som har den her A-kraft, og der så findes et medie eller flere medier, som har noget overskudsenergi, så kan de gå i kontakt med hinanden, sådan at mediet faktisk hjælper den anden til at materialisere sig. Sådan at det er en slags jordmor-proces. Her i sommer mødte jeg op i Martinus Center en, som sagde, at hans mor var medium, og han så nogle gange, at hun ligesom lavede sådan en slags tåge eller sådan noget hvidt stof. En gang så fik han lov til at sin mor, om han godt må komme med en tændstikæske og tage noget af det der stof i en tændstik. Og det fik han lov til, og det kunne altså godt lade sig gøre. Og så skulle han sådan ligesom prøve at sætte fingeren ned i det, men det var blødere end vat eller sådan. Og så forsvandt det efter et stykke tid, men altså, det kan man jo tro om, hvad man vil. Men Martinus mener altså, at det er faktisk realistisk. Og han har også et sted beskrevet, hvordan mediet næsten kommer til at vibrere på samme bølgelængde som den diskarnerede. Og i netop den der tilstand, hvor de to væsener den på det åndelige, næsten er på samme bølgelængde, hvor den anden er ved at materialisere, der går de i et. Og der er det altså, sådan at sige, næsten livsfarligt at gå hen og rive i noget af materialiseringen. Altså hvis nu man river i den der arm, der er ved at blive materialiseret, så kunne mediets arm også tage skade. Eller det, du mig. Altså, og det vil altid være så mange skeptikere ved sådan nogle processer. Jamen de vil have lov at tage i det og røre ved det, før de tror på det. Men lige i den der selve proces, så derfor siger Martinus, at det foregår sådan lidt mere i lukket eller beskyttede krise. Men det har ligesom to stadier. Det er sådan den mest primitive stadium, hvor man skal have stor hjælp fra et medium. Men på lidt højere trin, så skulle man mere selv kunne materialisere sig, når man ville. Og så, ja. Han har også skitseret, at længere ud i fremtiden, og der snakker vi måske 1000 eller 1500 år, eller sådan noget, så siger han, han sagde det i forbindelse med at lave mirakler, og han siger, at man kan godt lave mirakler, men det er nemt nok. Nej, det var, ja. Ja, man skal jo tro på det. Det er vigtigt, at man tror på det. Og så sagde han, men det bliver nemmere for fremtidens mennesker. Fordi der vil man kunne komme til at opleve, at man sidder og snakker ved et bord, og man snakker og snakker. Du er der ikke mere at snakke om. Og så er der sådan nogen, der siger tak for samtalen, og så dematerialiserer de sig. Han sagde, at der var meget mere af den slags faktisk også i det gamle Egypten, også i det gamle testamentets tid. Der er så mange beretninger om engle, som viser sig og hjælper og vejleder osv. Så Martinus mener, at der har også i tidligere kulturepoker været mennesker fra, eller væsener fra det rigtige menneskerige, som har materialiseret sig ind på jorden for at hjælpe dem. Men nu er vi jo blevet så materialistiske, vi vil jo blive bange for de spøgelser, og vi er i sådan en eller anden tidsepoke, så jeg ved ikke, om det er forklaring nok, men man kan bare konstatere, eller Martinus mener, det forekommer ikke så hyppigt nu. Så var der også nogle af Martinus' medarbejdere, der sagde, Martinus, når du dør, så skulle du love at vise dig for os, så skulle du love at materialisere dig. Men Martinus han grinede bare og sagde, nej, så bliver I bare bange, så bliver I bare forskrækket. Men der var der faktisk nogen, der prøvede at sætte sig ned og se, om han ikke ville komme, men han kom altså ikke. Så, men det bliver så løsningen. Men det der med, at man skal materialisere sig, det er faktisk først, når man selv er blevet dobbeltpolet menneske og fuldkommen menneske. Men det så også at høre med til kapitel, det er, at man bliver ikke materialiseret som et barn. Altså han siger faktisk, det her med, at man har levet en tidlig inkarnation, den der
materialisering sker første omgang 9 måneder i moderlivet, ikke? Men det går næsten 30 år, før man er på den fulde højde, hvor man var sidste gang, ikke sandt? Men jeg skal måske ikke gå så meget i detaljer med det, men alligevel, så taler Martinus meget om, at vi har nogle talentkerner, der har den viden, der skal til, for at vi kan materialisere vores krop, og det er det, jeg har skrevet meget om ved Martinus og Darwin Intelligent Design, at vi har nogle talentkerner, som rummer summen af alt, hvad vi har lært tidligere. Og disse talentkerner, de kan skabe nogle gener, som kan skabe den krop, vi har brug for. Så vi har altså en åndelig viden med os, som via talentkerner bliver omsat til gener, som bliver omsat til en krop, ikke sandt? Så i virkeligheden så er det altså, ifølge Martinus, vores talentkerner, vores bevidsthed, som ligger bag den information, der er i DNA-molekylerne. Den er ikke opstået ved tilfældigheder. Det er en åndelig viden, men det er en meget langsom materialisationsproces. Og han mente altså faktisk også, at hvis nu det var en blind mand eller mand uden lunger eller et eller andet, som Jesus skulle lave en mirakel på og give ham nye øjne, så brugte han i virkeligheden patientens egne talentkerner, hvor det sad den information om, altså en åndelig, bevidsthedsmæssig information om, hvordan hans øjne skulle laves. Og så, i stedet for at de skulle, altså nu tager det jo så 9 måneder i fødslen eller sådan noget, så kan man altså lave sådan en slags lynmaterialisation, men der er stadigvæk store lighedstræk imellem en fysisk materialisation igennem en fødsel, og så igen, at man får en krop materialiseret, fordi der skal jo være noget, der skal være en tegning, der skal være en plan om, hvordan kroppen skal laves, der skal være et informationsindhold, og det er sådan set det samme i begge dele, og det er det, Martinus kalder for talentkerner, som ligger op i overbevidstheden. Ja, frafalder. Ja, jeg vil gerne spørge med, sådan en medie, den godt kan sætte et andet menneske? Ja, Martinus har lige fået udgivet en artikel i bladet Kosmos her i nummer 4, 2007. Den hedder Den mediumistiske vej. Og der skriver han så meget om mediumisme. Men meget af det er jo så, at han advarer imod mediumisme. Fordi at man kan også godt komme i kontakt med noget forkert, om jeg så må sige. Altså lavere ånder og ånder, der nyder... Det kan være afdøde mennesker, som er fordrukne, som er sindssyge, som er løgner og som er skæve på forskellige måder. Og bare det, at man kommer igennem til den åndelige verden, behøver ikke at betyde, at det er sandt, det der kommer igennem fra den åndelige verden. Og så er det jo altså også nogle gange, altså, hvis folk selv har en... Hvis det ikke er integreret personligheder, hvis det ikke er folk, der har jordforbindelser og hviler i sig selv og sådan noget, altså hvis folk, der på en eller anden måde har en skrøbelig personlighed, sådan et sønderrevet nervesystem osv., så kan de godt åbne sig for uheldige åndelige kræfter. Og folk, som er onde og lyver lige før de dør, det kan de også gøre lige efter de dør. Så der findes altså sådan nogle, på det åndelige plan, nogle lavere astralplaner. Der findes jo altså sådan nogle åndelige væsener, som slet ikke er indstillet på kærlighed endnu. Og I også, mange af jer har jo sikkert set åndernes magt, ikke sandt? Hvor det er jo tydeligt at se, at alkoholikere søgte sig ind hos folk, der var fulde, ikke? Og prøvede at komme igennem, hvor de kunne, ikke? Og når de kom igennem, så var det meget ubehageligt. Jeg fik så den der med glasbordet. Det var jo en af de mest berømte, og den første der, ikke sandt? At han havde det jo rigtig dårligt, ham der. Han drak rigeligt med rødvin en gang imellem, ikke? Og så blev han faktisk besat i de perioder, ikke? Og han havde det rigtig dårligt, ikke? Og det var så det er fordi... Det er altid, de er i dem, vel? Altså, de kommer. Ja, ja. Jo, og så er det så det, at man skal passe på med at åbne sig for sådan nogle kræfter. Ja, ja. Og så er det så bare, at han kunne så åbne sig ved, at man mister jo lidt af kontrollen over sig selv ved at drikke sig fuld. Så kan man sige, det er farligt, fordi der åbner man sig lidt. Og der siger Martinus så også, hvis man leger med pendulering, så kan man også godt åbne sig for det, måske uden at vide af det, at nu skal jeg pendulere over det her, og skolebørn, de kan også godt lege med ånden i flasken og sådan noget. Så siger Martinus, og også det der automatskrift, jamen, hvordan ved man, hvad det er for nogle ånder, man åbner sig for? Og der er det så, Martinus siger, det kan godt føre til besættelse. Og det kan godt være, den pendulering eller den der automatskrift siger noget sandt til at begynde med. Men det kan faktisk godt være en ånd, som har dårlige hensigter, som siger noget rigtigt. Så får vedkommende tillid til det, ikke? Og så begynder ånden faktisk at misbruge vedkommende. Der findes også, der er også kvinder, der kom til Martinus, fordi de faktisk blev seksuelt misbrugte af mænd fra det åndelige plan af. Altså som så i tidligere liv. Ha. Og det, Martinus siger, det er, når de er i mellemtilstand, det er før de har mødt deres skytsengel og bliver sureret og kommet ind på de højere åndelige planer. Så Martinus, han advarer meget imod, altså på en måde, altså pendulering og automatskrift osv., især hvis det bare får nysgerrighedens skyld og for at tjene penge og for at spille stor rolle. Martinus siger, hvis mennesker sysler med sådan noget, så gælder det om at have Gud med i det. Så må man bede til Gud om... Hvad var han om det i en af hans bøger?
Ja, altså det der blad Kosmos. Ja, det er den, jeg har taget. Ja, der findes der en artikel, der hedder Besættelse. Ja. Og det er Kosmos nummer 10, 1990. Og så findes der den, jeg lige har refereret til, nummer 4, 2007. Og den hedder Den mediumistiske vej. Der skriver han i hvert fald om det. Men altså, hvis man er indstillet på Gud, og man er indstillet på at hjælpe andre mennesker, så tror jeg også, der er mange medier, som har været det store velsignelse for mennesker. Altså de, og det er jo også klart, at når man gør noget i kærlighedens navn for at hjælpe andre, og når man indstiller sig på, at, på guddommen, at det kun vil være det velsignelse, det man gør, så får man en beskyttelse, og så kan man ikke blive besat af dårlige ånder og onde ånder. Martinus har også, jeg tror måske, det er den der artikel besættelse. Hvis der er to mennesker, der bekriger hinanden på det fysiske plan, og så dør den ene, så fortsætter han min sanden fra den anden side af. Altså, jeg har også læst, jeg ved ikke om det var Jack the Ripper, men nogle af de der seksuelle morder, som blev fængslet, de var ved at blive sindssyge, ikke? Fordi de hævdede, altså, at deres ofre, de der kvinder, som de, at de forfulgte dem i fængslet. The haunted house, there is a ghost in my house. Med Guds hjælp, så... Men ja, men det er altså bare det, jeg mener. Man kan godt ligefrem læse om det, ikke? At nogen af dem, som er blevet dræbt af seriemorderen, ikke? At de faktisk hjemsøger seriemorderen, ikke? Altså som spøgelser, og altså prøver på at gøre livet sur for vedkommende, ikke? Og der siger Martinus så, jamen det skal man ikke være bange for. Så skal man bare tilgive sine fjender, så får man beskyttelse. Men hvis man bliver ved med at være sur og vred på den anden, ikke? Så er man stadigvæk i farezonen. Så. Men det er altid så dejligt at vide. Der er en guddommelig beskyttelse af alting, ikke? Og det er kærligheden, og det er ret bevidstheden mod guddommen. Og så kan man altså sige, at de der, de bekriger hinanden, jeg kan så blive besat af mine fjender. Jamen, så skal man holde op med at have fjender. Så tilgiver jeg ham, og man kan gå i forbøn, fader, forlade dem, de ved ikke, hvad de gør. Og har man gjort det, så er man selv beskyttet. Om den anden så vil blive ved med at være sur og bekrige mig, det er hans sag. Det har jeg ikke noget med at gøre, og det er ikke mit ansvar. Jeg har løst min del af opgaven. Jeg har nemlig været tæt på det, det er derfor, ja. Ja, altså det Martinus, og hvis det virkelig skal være en galopbøn, eller en hurtig bøn, så havde Martinus jo en meget kort og en hurtig bøn, hvis det er sådan meget akut. Og det er vær hos mig. Og det var altså henvendt til Gud. Vær hos mig. Og hvis man mærker, det er et eller andet uhyggeligt under optræk af den slags ting, så siger Martinus, at man skal bare ret bevidsthed mod Gud med det samme. Og hvis man ikke ved, hvordan man skal gøre det, så kan man bare bruge det gamle ord, fader vor, du som er i himlen. Ikke? Altså det siger Martinus, det er om at gøre det hurtigst muligt, hvis det er sådan noget. Ikke? Så er der også mange mennesker, der tænker på Jesus, eller tænker på et kors osv. Og det er også meget velsignet. Det er også meget velsignet. Så det gælder om hurtigst muligt, og rette sin bevidsthed mod guddommen, så får man beskyttelse. Og jeg har, skal jeg tilstå, en gang imellem nogle drømme, som er lidt ubehagelige. Og det er ligesom nogle, jeg kender godt sådan nogle drømme, man bliver forfulgt. Og så er det nogle gange, så er det jo sådan nogle onde ånder, der forfølger mig. Og så ved jeg ikke, om det er bare sådan en mareridt, eller noget, jeg oplever på det åndelige plan. Men nu har jeg sagt det altså tit i mine foredrag. Så det gør jeg også, når jeg drømmer, når jeg sover. Så beder jeg til Gud. Og det virker... Ja, i drømmen, så beder jeg. Og nogle gange, jeg føler altså det er ligesom sådan en elektrisk spænding. Jeg synes, det bliver så uhyggeligt, og de vælter bare ind over med de der ånder. Eller sådan. Det bliver så... Sådan er det ligesom, jeg holder fast i Gud, og så vågner jeg. Og så er jeg ude af det. Ja, det kan også være, det er det. Men altså, jeg gør det i drømmen, og derfor føler jeg mig altid tryg ved det. For jeg ved, at jeg skal bare bede til Gud. Og det virker hver eneste gang, jeg vågner med det samme. Og jeg er ikke bange for at falde i søvn igen, fordi jeg vidste, at jeg gjorde det på den rigtige måde. Så det er meget, så der synes jeg også, det er lidt sjovt. Altså nu har jeg sagt det så tit, så nu kan jeg også godt nogle gange huske at bruge det i levende liv, men det er også meget sjovt, at jeg kan finde på at gøre det i mine drømme. Ja. Jeg sidder og kommer til at tænke på, siger Martinus noget om, hvorfor at der samtidig bliver født siamesiske tvillinger eller vanskabte børn? Ja, det har han meget om. Hvis man skal tage det vanskabte, så skyldes det livsstilssynder i tidligere livet. Og jeg har faktisk skrevet et kæmpestort kapitel om det i den her bog. Det handler om gener og kromosomer. Og så den sidste tredjedel af bogen handler om defekte gener. Defekte gener, sygdom og sundhed. Og der remser jeg alt det op, hvor Martinus skriver, hvordan vi kan blive født med forkerte gener. Altså netop at være vanskabt, det er som regel ligger jo i generne, ikke? Og det forklarer Martinus så med tidligere liv, ikke sandt? Og altså, bare for at tage et meget simpelt eksempel. Lad os nu sige, at der er en stor ryger, der ryger 60 cigaretter om dagen, og så siger vedkommende,
Ja, det her, det vil ikke holde op. Jamen, du skal holde op, du får ryge og lunger, du dør af kræft. Han siger, det er ligeglad med den der fornøjelse, vil jeg ikke afstå fra. Og så er jeg ligeglad med, om jeg skal dø 10-20 år før tiden, for når jeg er død, så er problemet ud af verden. Og så siger Martinus, nej, det er det bestemt ikke. Det er da næsten bare det mindste, at man er død af det. For man har ødelagt sine talentkerner for at skabe sunde og normale lunger i næste liv. Og der har været en stor skandinavisk undersøgelse af børn med astma. Og det er meget ubehageligt at ryge, når man har astma. Og det viser sig, at astmabørn begynder at ryge før andre børn, og de ryger meget mere end andre børn. Og det kan forskerne ikke forstå, for det er meget ubehageligt at ryge, når man har astma. Men altså, ud fra Martinus, så er der altså to forklaringer. Hvis man har opøvet en vane i tidligere liv, så fortsætter man med den vane i næste liv. Og jo stærkere vanen var i tidligere liv, jo tidligere kommer den, og jo mere massiv kommer den. Og så er altså forklaringen også, at hvis de bliver født med svækkede lunger, så er det mishandlet deres lunger i tidligere liv. Og I ved jo godt, at man ødelægger sit nervesystem og hjerne af at drikke alkohol. Jamen hvis man bliver født med en ødelagt hjerne, så er det altså fordi, at man er ødelagt. Man kan også gå ind i de mest utrolige seksuelle perversitet og så videre, og kan også blive født med tvivlsomme kønsorganer, medicinmisbrug, og det kan være psykiske. Han mener også, at man, hvis man bliver født med tendenser til migræne og hovedpine og sådan noget, jamen, så har man mishandlet sit nervesystem og overanstrengt sig i tidligere liv. Så der har Martinus givet sådan, hvis man bliver født med gener for fedme og genetiske fedme, ja. Så siger man, at det er forældrene, der har de der gen for fedme, ikke? Men det er altså også, fordi man har overspist i tidligere liv. Så der giver Martinus en lang række eksempler. Han siger det måske ikke direkte med de siamesiske tvillinger, men jeg har nu alligevel en formodet grund om, at ville hæve det, at hvis man bliver født som siamesiske tvillinger, så er det fordi, man har et udestående fra hinanden fra tidligere liv af. At man måske ligefrem har hadet hinanden i tidligere liv. Altså, han siger altså i hvert fald, at hvis der er mennesker, som man har konflikter med, og det kan også være en mor og en datter, som har konflikter med hinanden, ikke? Og så flytter barnet hjemmefra, og så er man færdig for det. De er altså bare ikke færdige med hinanden. De møder hinanden igen. Og der kan man så sige også, det var en film i gamle dage, som Martinus set, jeg tror den hedder Stormfulde Højder, Withering Heights, jeg har aldrig set, men det er altså sådan en kærlighedsfilm af den anden verden. Og der er to, de vil have hinanden, og de får ikke hinanden. Så siger Martinus, så får de hinanden i næste liv. For sådan noget, det kan man ikke stoppe. Og det har været tidligere i historien, ung mand og kvinde, de har været passioneret fælske hinanden, men forældrene forhindrede det. Ja, siger han, det kan de måske gøre i det her liv, men så kan de ikke i næste liv. Vi er bundet sammen med visse mennesker af skæbnemæssige bånd. Og specielt, kan man sige, kærlighed, men altså også stærk forelskelse og stærk had kan binde folk sammen. Og jeg har altså i hvert fald en formodning om, at hvis man ikke vil løse problemet, så bliver man altså svejset sammen, ligefrem som siamesiske tvillinger, så bliver man altså nødt til at samarbejde. Jeg tror det, men altså, det har Martinus ikke sagt, men jeg har min egen fundering over det, som en ekstrapolation for det andet. Altså. Men vi bliver altid født det sted, der er bedst, og vi får altid universets allerbedste forældre, men nogle gange så synes man godt, at man kunne have haft nogle bedre måske, men det er jo altså også fordi, vi har jo også nogle ufærdige sider, vi skal lære forskellige sider af os selv at kende. Så... Men det kan også være en kombination med de der siamesiske tvillinger, man også samtidig har haft nogle livsstilssynder, som har gjort, at man er kommet ud i noget anatomisk forkvaklet, så man også ligesom kan... Men kort kan man... Altså Martinus, han detaljerer ikke, men han giver de store principper. Og det er altså, hvis et barn bliver født med en sygdom, skyldes det dets fortid. Og det skyldes jo så en eller anden form for livsstilssynd, der fejler til at liv. Ja, og så havde du en markering. Ja, hvis det går sådan, at det skyldes, at man bliver født med en sygdom eller ude i øjnene, fordi man får tidligere liv. Hvordan kan så igen udviklingen foregå igennem det tidligere liv? Fordi man er jo kommet til en højere udviklingsstadie nu, end da man i tidligere liv måske var på et lavere stadium eller var dyrere. Ja, ja. Jo, altså hvis jeg skulle sådan forklare det kort, så kan man jo sige, at hvis nu vi tager en person, som er åndssvag, ikke? Mongolbarn, ikke? Så nogen siger, ja, men altså han er jo på stadium med en chimpanse, ikke? Altså sådan intelligensmæssigt eller sådan noget. Det kunne være. Men for chimpansen at blive et normalt menneske igen, ikke? Altså ikke igen, men blive normalt. Det ville jo tage, man regner med, at vi var skilt os fra chimpansen, det ved jeg ikke, men det er bare et slag på tasken for 4-5 millioner år siden, ikke? Altså det ville måske tage en chimpanse 4 millioner år at blive et menneske, ikke? Men siger Martinus, et menneske, som er åndssvag, ikke? Er blevet det på grund af, at det er drukket alkohol og taget narkotika i tidligere liv. Det vil ved at leve sundt og normalt kunne få genoprettet de der defekter i løbet af en 3-4 liv, ikke?
Så det vil jo altså sige, at man skal ikke bare lige sige, at det menneske har en intelligens som en chimpanse, så er det på det der chimpanse-stadium. Så det vil jo altså sige, at vi har nogle talenter, som er færdigudviklede, men vi kan ved et indet misbrug lave nogle defekter på dem, så det ser ud, som om vi går rigtig langt tilbage i udviklingen. Men de har jo engang været fuldt udviklet og færdige, ikke? Så de der defekter, og tommelfingerreglen hos Martinus er, det tager lige så lang tid at reparere en defekt, som det har taget at ødelægge det. Og det vil altså sige, at hvis det tager 3-4 livs alkoholisme fuldstændig at ødelægge hovedet, så kan det altså også tage en 3-4 liv og rette det op igen, ikke? Eller altså, hvis nu vil jeg sige, at man er overspist i et helt liv, har man overspist og fået nogle stofskiftesygdomme og alt sådan noget af det, jamen så kan det også være, at det tager et helt liv i normalitet, før det er rettet op igen. Men Martinus garanterer, at vi bliver alle sammen normale igen, hvis vi har afviget. Og vejen tilbage til normalitet, det er at leve normalt. Alt retter sig til, alt falder på plads, bare man lever normalt igen. Man skal bare holde op med sit misbrug og sine fejl og leve normalt. Men så er det selvfølgelig klart, at hvis du har levet unormalt 1-2 liv, hvornår den kommer, så kommer man ikke lige tilbage til normalitet. Man har jo nogle vaner, og man kan ikke sådan lige flytte bjerget, så det gælder så bare om at komme tilbage til de. Men altså, det er ikke fordi, at nogle mennesker er dårligere end andre. For at få den samme mængde medlidenhed og medfølelse, så skal vi have den samme mængde smerte og lidelse. Men vi får den på meget forskellige områder. Men der er ingen favoritter. Det er ikke nogen, der slipper nemmere om det ved det fra dyreri til fuldkommenheden end andre. Så jeg siger det ikke for at kritisere nogle specielle mennesker, som har skejt ud på det ene eller det andet område. Og nogle mennesker, som fordømmer andre, de står måske selv for at skal til at skeje ud, ikke? Eller man ved ikke, man har skejt ud. Altså, det skal man jo ikke bedømme. Man kan jo ikke bedømme folk på den her inkarnation. Men så er det altså det ved det, at nogle gange, så kan der også godt være et enkelt tema, som er langt fremme. For eksempel, hvis du siger, at nogen bliver født blinde, ikke? Så regner man, må vi regne med, at vi har haft 10.000-vis af inkarnationer som mennesker, 100.000-vis af inkarnationer som dyr, ikke? Og vi har lavet normale øjne 1.000-vis af gange i træk, bum, bum, bum. Det er en ren rutinesag, ikke? Men så kan det jo godt være på grund af en sygdom eller et eller andet anormalitet. Det kan også være noget karmisk måske, altså hvis man har blindet andre mennesker og sådan noget, så kan det også være, at man selv kommer ud for et uheld, hvor man bliver blindet. Eller blindet. Blindet, det er når lyset er for stærkt, de glemmer at blinde ned, ja. Men det er jo kun teorier, det er sikkert det rigtige. Nej. Så det kan jeg lige sørge mig godt. Ja. Nej, for det, jeg tror da ikke på det hele. Nej, nej. Men så kan man så sige, at den her forklaring har jo så det, man kan sige, en vis logik og en vis retfærdighed i dig. Hvis man bliver født med noget ødelagt, så er det fordi, man selv har ødelagt det. Og hvis der er noget, der er ødelagt, jamen, så bliver det kun bragt i orden ved, at man lever rigtigt. Hvis man lever forkert, så ødelægger man det, der er sundt og naturligt. Og hvordan kan vi så, når det er ødelagt, få det sundt og naturligt igen? Jamen det kan man få ved at leve sundt og naturligt. Det er da muligt, det er forkert, men jeg synes, det lyder da besnærende logisk og fornuftigt, altså, at sådan fungerer det. Altså kaster man grus i et maskineri, så går maskineriet jo i stykker. Og hvis man vil have et maskineri til at køre, så må man jo smøre det og behandle det, som det skal behandles, i stedet for at smide grus i maskineriet. Ikke? Altså, man kan jo ikke reparere en maskine ved at blive ved med at smide grus i maskineriet. Nu skal jeg også lige sige, at når jeg holder et foredrag, så kommer der utrolig mange ubegrundede påstande. Men så er det jo det ved det, at Martinus har skrevet 9.000 sider. Og der gør Martinus sig umage med at begrunde alle disse facitter. Og det er jo så faktisk først der, man skal tage stilling til det, om det holder vand eller det ikke holder vand. Og det er netop svagheden, også ved at være sådan et populistisk foredragshold, og så kommer man, smasker man jo lige den ene sandhed ud efter den anden, ikke? Som man ikke lige kan tage stilling til at få den begrundet. Og det er så også derfor, at man kan anbefale, hvis man er interesseret i det, at læse Martinus' analyser af det. Og det er så det, altså han har. Han mener så, at han har skabt en åndsvidenskab, at det her, det er ikke noget, man behøver at tro på. Fordi han kan begrunde det og argumentere for det. Og det, han så gør, det er, at han refererer altid til, hvad vi selv kan se og iagttage. Og så spæder han så op med noget logik og noget fornuft. Men i den sidste ende, så siger Martinus, at han har oplevet livet, som det er. Han siger, at han er i intuitiv vej har oplevet sandheden, som den er. Og nu har jeg snakket så meget imod intuition, og så siger han altså, at intuition det er en sanseevne, og ved hjælp af intuitionen fik han adgang til universets vidensocean. Han siger altså, at til sidst kan man få så meget intuition, at man får adgang til al den viden, der findes i universet. Og når man får direkte adgang til den viden, der findes, så får man altså på en måde direkte adgang til med egne sanser at opleve sandheden.
Og så bliver det selvfølgelig en påstand, hvis Martinus siger, sandheden er sådan og sådan og sådan. Og Martinus sagde, jamen allerede 3 år efter han fået kosmisk bevidsthed, så havde han hele sandheden på plads. Og så siger han, jamen så kan jeg jo bare gå ud og sige det og det, men hvem vil tro på det? Hvem vil tro på sådan en mand, som bare kommer og siger, sådan og sådan er det? Ja, de vil godt tro på Jesus, men det er jo fordi, han kunne lave mirakler. Men så er det det, Martinus siger, det er ikke det, vi skal gøre nu om dagen. Nu skal det begrundes. Og så har Martinus så gjort det, at han har lavet argumenter, og dem kalder han så for kosmiske analyser. Og han siger altså, at i intuitionen kan man opleve sandhederne. Men han har altså gjort det, at ved hjælp af sine kosmiske analyser, så har han gjort disse intuitive sandheder tilgængelige for almindelig jordmenneskelig intelligens. Ja, ja. Men det er det. Ja, vi har bare for det. Men hvad var det, du sagde? Jeg siger, egentlig er det jo bare vores egos behov for at forstå ting. Altså, at han kommer med alle de ideologier. Det er jo ikke sikkert, det er rigtigt. Det er hans sandhed. Ja, ja. Og jeg synes, at det gælder da virkelig om at være skeptisk. Men jeg ved ikke, om du kender det der udtryk, sådan de siger det rent, welcome to reality, når folk de babler og siger en masse ting, og så lige pludselig, bum, så er realiteterne welcome to reality. Og jeg mener, kan vi ikke blive enige om det, at der findes en virkelighed? Der findes en virkelighed. Der findes mange virkeligheder. Nej, det findes også en subjektiv virkelighed, ikke? Men jeg mener, hvis jeg nu går til kemien og fysikken og sådan noget, så er der nogen, der tror, det reagerer sådan, og nogen tror, det reagerer sådan og sådan noget, men så er der altså en virkelighed. Så kan man gå ud i laboratoriet og hælde dem sammen og se, hvad der sker i virkeligheden, ikke? Og jeg mener, at der findes en virkelighed. Og så kan man selvfølgelig være interesseret i at undersøge den virkelighed, og man kan lade være med det. Og der er det så altså Martinus påstand, at udviklingen fører frem til, at alle levende væsener på denne jord til sidst ved egne sanser skal få lov til at opleve virkeligheden. Og så gør han så gældende, altså, at han har været lidt foran nogen andre, og at han har haft. Og grunden til, at han gør det, det er jo, som du siger, vores egos behov. Altså, vi har behov for hjælp. Der er så mange problemer og sygdomme og så mange ting. Så det er klart, at folk de beder jo og ønsker, bare at kunne vinde i lotto og bare det og det. Altså, og vi har så store problemer. Så det er selvfølgelig, at det er også svar på en bøn, at der kommer en højere vejledning og en højere undervisning. Men det, Martinus mener, der adskiller hans undervisning fra tidligere religiøs undervisning, det er, at det her skal ikke baseres på tro, men på egen forståelse og forstand. Jeg skal bare lige komme med en lille anekdote. Det var en svensk pige, som sagde, ja, hun hørte jo om Martinus, og så læste hun livets bog Benit, for at se, om hun kunne finde nogle fejl i det. Og så sagde hun, hun synes nu ikke, det var noget forkert i livets bog Benit. Så læste hun livets bog Benit 2, for at se, om hun ikke kunne finde noget, der var forkert der. Og det kunne hun så heller ikke, og så kan du godt gætte resten af historien, at hun læste alle 7 bind, og hun synes ikke, hun kunne finde noget forkert i det. Og det ønskede Martinus, at det var den rigtige attitude. Det var en dame, der sagde til Martinus, hvis du kan flytte den der bordlampe med tankens kraft, så vil jeg tro på det, du skriver. Og det kunne Martinus aldrig drømme om at gøre, selvom han kunne have gjort det. For det ville være at forråde hans egen mission, hans eget arbejde. Fordi Martinus' mission var ikke, at folk skulle tro på det, fordi han var en autoritet. Folk skulle tro på det, fordi at de kunne få det bekræftet med egne sanser. Jeg bruger også nogle gange det her billede fra en kriminalroman. I kender godt, der bliver en masse myrdet, og der sker en masse ting, og på den sidste side i en god kriminalroman, så kalder detektiven alle overlevende ind i spisestuen og siger, at det er hovmesteren, der er morderen. Fordi, for det første, for det andet, for det tredje, og så får jeg alle facts. Jeg har læst alle facts i bogen, men jeg kunne ikke sætte dem sammen til den her konklusion. Og sådan er det faktisk. Vi har så mange oplevelser, men vi er bare ikke været i stand til at konkludere alt det, vi har oplevet. Og der er Martinus faktisk sådan en slags livsdetektiv. Ved at læse hans analyser, så kan man lære og drage flere konklusioner ud af alt det, man har oplevet. Jamen siger han, har I ikke oplevet det og det? Jo, og det der, og det der, Jamen kan I så ikke se, det hænger sådan og sådan sammen? Jo, nu kan jeg godt se det. Så han ønsker, at man skal være meget skeptisk og kritisk, fordi han hævder, at hans analyser kan modstå selv
den hårdeste skepsis og den hårdeste kritik. Altså han mener, at det er så fundamentalt logisk opbygget. Og hvis det er det, så behøver han ikke at frygte kritik. Så derfor inviterer han. Og det er så det, at Martinus kosmologi er primært skrevet for humane materialister. Altså faktisk for skeptikere til det åndelige. Altså, og for mange, kan jeg se for mange, altså hvad skal man sige, sådan ingeniører og materialister osv., har det været en indførselsport til det åndelige, fordi Martinus argumenterer for det. Men altså, det kan da godt forstå. Det kan man da ikke tage stilling til, før man har læst det. Det kan da stadig kun være påstand fra min side, for dig ikke, fordi at du har ikke læst, hvad han har skrevet. Og om det er noget, som kan bekræftes ved logik og fornuft, eller det religiøse tro, jamen, det kan man jo først have stilling til, når man selv har læst det. Og så igen, så skal man da bare læse det, og så... Det er selvfølgelig så den virkelighed, det er jo det, Martinus siger, så findes der jo den subjektive virkelighed, og det er jo det set, der afhænger af øjnene, der ser det, ikke? Hvis det ligger en kvist på en junglesti, så vil myren sige, det er en stor bjælke, og elefanten vil sige, det er en lille kvist. Hvem har ret? Jamen, eller hvis man ser en ært, ja, mælkevejsvæsenet vil jo sige, det er en lille, ubetydelig ting, og en elektron vil jo sige, det er et stort univers. En ært, er den stor eller lille? Jamen, det afhænger af, hvor man ser det fra, ikke? Og sådan er det også. Vi er jo på forskellige trin i udviklingen, og vi har jo forskellig kapacitet til at forstå det, ikke sandt? Hvad forstår en fisk af livet over i landjorden? Ikke ret meget, ikke? Hvad forstår vi om livet i den åndelige verden? Jamen, det er ligesom mig, som fisken forstår måske over livet og over vandet. Jamen, sådan kan du ikke sige det, synes jeg. Nå, nej, du er ikke nemmere, nej. Kommer du fra Jylland af? Nej, men det skal du da heller ikke. Jamen, ved du hvad? Jeg tror, du bliver en god åndsforsker. Jeg tror, du er egnet til åndsvidenskab. Fordi man skal nemlig... Jamen, så det er da den holdning, man skal have. Man skal da ikke bare lige købe det. Fordi så er det jo faktisk almindelig suggestiv religion, altså at man skal tro på det. At tro på sig selv. Ja. Og det er jo så det, Martinus hele tiden... Han bruger selv det her eksempel med, at han har set facitet. Og så siger han, det er facit. Men jeg vil da gerne se alle udregningerne i regnestykket, før jeg tror på, det er facitet. Og det er det, som Martinus har brugt. Er der noget at tro, da? Hvorfor? Er der noget at tro? Nej, det er ikke noget at tro. Jo, altså, man kan godt tro, hvis man ikke ved bedre, så kan man jo tro blindt. Altså, meget religion er jo baseret på blind tro. Og så kommer jo ligesom intelligensens gennembrud, og så kommer jo videnskabens gennembrud, ikke? Og jeg mener, jeg tror på de her matematiske... Altså, tror, men jeg mener, når noget er matematisk bevis, så er det rigtigt, ikke sandt? Altså, jeg mener, at man kan udvikle sin intelligens så meget. Altså, man kan... 2 og 2, det er 4, og 4 og 4, det er 8, og 8 og 8, det er 16, osv. Altså, der mener jeg, at der er det ikke tale om religiøs tro eller blind tro, så er det altså noget, som er bekræftet med ens... hvad skal man sige, ens sans, altså med videnskab. Men jeg tænker bare på, hvis vi bare er, så er vi jo, så er alt andet egentlig overflødigt jo. Jo, for de fleste er det jo, men så kommer man altså ind i et udviklingstrin, hvor det ikke er overflødigt. For eksempel kan man sige, for dyrene, så er Martinus kosmologi fuldstændig overflødigt. De har overhovedet ikke brug for forklaringer. De har slet ikke fantasi til at lave sådan noget problemstil. Ja, og så er der også nogle kristusvæsen, de har det også helt fint, de har heller ikke brug for det. Der er mange, der ikke har brug for det. Men det, der gør, at folk bliver interesseret i Martinus kosmologi, det er, at folk de bliver syge, og de får problemer, og de får det helt elendigt. Og til sidst så stamper folk næste grund og siger, jeg vil ikke være syg, jeg vil ikke have ondt, jeg vil være glad, jeg vil være lykkelig, jeg vil have det godt. Så siger Martinus, jamen nu skal jeg forklare jer, hvordan tingene hænger sammen. Hvis man gør sådan og sådan, så bliver man syg og ulykkelig. Hvis man gør sådan og sådan, så bliver man det og det. Livet hænger sådan sammen, og så kan man selv prøve efter og se, om det passer eller ej. Og det er jo så altså, Martinus kosmologi er en moral lærer, som viser menneskene vejen til en lykkelig og kærlig skæbne. Og så siger han, hvis man gør sådan, så bliver resten... Han kalder også hele sit værk for en skæbnevidenskab. Derfor behøver man ikke tro på Martinus. Han siger bare, gør man sådan og sådan, så sker der det og det. Og så kan man bare prøve. Og så siger han, gør man sådan og sådan, så bliver resultatet det og det. Og jeg er interesseret mig lige fra barns ben, og jeg kan ikke andet sige, at jeg bliver bekræftet i det hver eneste gang. Det er ligesom, hvis man siger, at man hælder bariumklorid og salt og svovlsyre sammen, så bliver det bundfald og bariumsulfat. Man kan gøre det gang på gang, der kommer bundfald hver eneste gang, man hælder dem sammen, ikke sandt? Jamen sådan siger Martinus, gør man sådan og sådan, så bliver resultatet det og det, og gør man sådan, så bliver det det og det. Så derfor kan man så sige, at
det at være åndsforsker ifølge Martinus, det er faktisk det, at hvis man er virkelig interesseret i det, alt hvad man oplever i sit liv, det kan man holde op mod Martinus analyse og se, stemmer det med analyserne, eller stemmer det ikke med analyserne. Og det gør jeg mere og mere i mit liv. Jamen stemmer det eller stemmer? Og jeg bliver mere og mere forbavset. Jeg kan ikke sige med sikkerhed, at jeg bekræfter alt, hvad Martinus har skrevet, men jeg kan sige, at jeg har aldrig oplevet noget, som modbeviser Martinus analyser. Det kan jeg sige. Altså alt, hvad jeg har oplevet, det bekræfter bare hans analyser. Det behøver ikke at betyde, at jeg har fået bekræftet det hele. Og det er så altså det, Martinus han siger, jamen, man skal ikke tage noget som helst af det, han har skrevet, med mindre det kan bekræftes af en selv. Man skal tro på sig selv, præcis som du siger. Det skal stemme med mig, og det skal stemme med mine erfaringer, og det skal stemme med min logik, og det er min sandhed. Men det er altså en... Det er altså et redskab. Martinus siger altså, det er med en større plan, det er altså med en slags verdensgenløsning, en slags verdensfrelse. Det er med i en større planlægning, hvordan man kan hjælpe mennesker til at leve i fred og harmoni og kærlighed med hinanden. Og så er det så, at tidligere har det ikke været nogen, som har kunnet forstå de her argumenter og analyser. Dem har man ikke brug for som viking, man har ikke brug for det som aber og gorilla og så videre. Det er først nu, og det skyldes, at almindelig skolegang blev indført for 300 år siden i 1700-tallet i mange lande. Ikke? Altså det vil sige, at menneskene har nu i 200-300 år udviklet sin intelligensevne. Det har affødt nye spørgsmål, og de er ikke besvaret i alle de gamle religioner. Og mange af de nye spørgsmål, som er opstået i kraft af intelligensens udvikling, dem har Martinus taget op. Og det er så derfor, at han har videnskabeligt gjort religionen. Han siger selv, at han har intellektualiseret kristendommen. Han har videnskabeligt gjort kristendommen. Sådan, at materialister i fremtiden, de vil også blive kristne, men de vil ikke gå i kirke og gå til præst og til pave, men de vil opføre sig ligesom Kristus gjorde. De vil kun gøre det gode, og Martinus siger, min mission er at vise, at det betaler sig at være god. Så enkelt kan det siges. Min mission er at vise, at det betaler sig at være god. Og så har Martinus argumenteret med evig analyse, reinkarnation og karma hele vejen rundt. Han viser overalt. Det eneste, man står sig ved, det er at være god og kærlig. Og det kan han så argumentere for, og derfor kan han så sige, at hans værk det er intellektualiseret kristendom, eller videnskabeligt gjort kristendom. Jeg tror så, at sygdom handler om manglende kontakt med sin sjælsbevidsthed. Det behøves man jo ikke fine ideologier til at... Nej. Nej. Men det er så til... Og det behøver man så ikke at gøre, men det er tilbud til nogen. Martinus, for at gøre det meget kort, siger et sted, i virkeligheden skyldes alt sygdom mangel på kærlighed. Og der mener Martinus også kærlighed til organer og kærlighed til celler. Og et andet sted han er også inde på, at al sygdom skyldes i virkeligheden fejltænkning. Og det er måske også sådan, du siger, altså, man tænker noget, som faktisk ikke er i harmoni med det hele. Og det giver så en disharmoni, ikke? Men det siger han så, det gør så, man må jo gøre sig sine erfaringer. Altså, fordi man skal ikke tro på nogen. Altså alt. Man kan sige, at den slutlige livsopfattelse skal baseres på det, man selv har oplevet. Og det er målet med Martinus' kosmologi. Han siger det på den måde. For alt det, jeg har skrevet, var til at begynde med min viden. Hvis jeg så laver en analyse, som det er, at menneske kan bekræfte med sine egne oplevelser, så er den analyse nu blevet vedkommendes egen ejendom. Fordi nu er den bekræftet med egne oplevelser. Så kan man nu sige, at nu er det min viden. Jamen, det var Martinus, der skrev den analyse. Jo, vidst var det det, men nu har jeg bekræftet den med mine egne oplevelser. Og det er målet med Martinus, at folk skal få et hjælpemiddel til at opleve den evige sandhed ved egne sanser. Og det er ligesom en flora, Rostrups flora, siger, går du i foråret i Kær, står der en gul blomst der, og i maj måned i skoven en blå, og man kan tælle kronblade, støvdrager og hår på stænglen. Og det er fantastisk at have en flora. Det er en håndbog i at iagttage livet. Og sådan siger Martinus også, at hans hovedværk, Livets bog, bind 1-7, i 7 tykke bind, det er en håndbog i at iagttage livet. Og det er en stor hjælp at have en håndbog til at iagttage livet. Så det handler altså ikke om, at man skal tro på Martinus, og det er rigtigt. Det er det, at man får et mere effektivt hjælpemiddel til selv at iagttage livet. Det er jo fantastisk som botaniker, at det hele er systematiseret, så det er meget nemmere at gå til, når jeg skal. Og så er det ligesom Martinus har jo også systematiseret det, ikke? Så er det meget nemmere at gå til. Men alligevel skal det bekræftes ved egne erfaringer. Godt spørgsmål. Har du en til? Nej. Nej, så prøv lige at høre her hende. Ellers kan vi... Det er jo virkelig et kardinalt punkt, det her med tro, jo. Ja. Hvis jeg tør tro, så bliver det jo til viden. Og hvis jeg
hvis jeg har erfaret det, selv har oplevet, har erfaret det, at tage det ind på den måde, så bliver det på en måde til visdom. Jo, kan man måske godt sige. Og det kalder jeg miraklet. Ja. Det er for mig miraklet. Nu, det skaber ja, det miraklet. Ja. Men så er det selvfølgelig også nogle af de kristne dogmer. Jeg ved ikke også, om det er det, du tænker på, men altså, hvad kan man sige? Der er det jo ligesom en dyd at tro på Jesus, ikke? Og så kan alle synder blive tilgivet. Det gik ikke på at tro på noget. Det gik på at tro i det hele taget. Ja. Jeg kunne lige så godt, hvis jeg siger, hvis jeg tør tro på det, ja, whatever, ja, whatever, ja, lige meget hvad. Ja. Jo. Hvis jeg gør det, hvis jeg erfarer, ja, og så videre. Alting har jo sin guddommelige plads, og alting har sin guddommelige tid. Og hvis der er et lille barn, der slår sig, og det gør meget ondt, så tager moren jo barnet op på skødet, og så hvor du slår dig, det er der, det gør ondt. Så nu skal du se, nu puster jeg på det. Så går det ikke ondt mere. Så er barnet fået en trøst, og så går det væk. Altså, der findes metoder, hvor forældre kan trøste deres børn, ikke? Og altså på en vis måde kan man også sige, at vi mennesker, vi er jo ikke voksne endnu. Det er først, når vi er kristusvæsener, vi er blevet voksne. Vi er sådan set stadigvæk på visse børnestadier, ikke? Og der kan man så sige, at naturmenneskestadier, de har deres naturreligioner. De er også religioner på børnestadiet, ikke? Og så kommer der så også nogle trosreligioner, hvor man simpelthen bare skal tro blindt. Og der kan man faktisk sammenligne de religioner, hvor man tror blindt på Gud og så videre. Så tror man faktisk ligesom, man tror blindt på sine forældre. Når man er 5-6 år, min far, han er stærkere end din far, og min far er den klogeste far. Altså, der er altså en vis alder, hvor man tror blindt på forældrene, ikke sandt? Så kommer man i publikum. Og der, så når man kommer i puberteten, så rebellerer, så går man i oprør mod forældrene, ikke sandt? Og så når man bliver voksen, så gør man sine egne erfaringer, ikke sandt? Og der kan man så sige, at materialismen, de er jo så nået dertil, at de nu forkaster de troen og de der ting. Men på det udviklingstrin, hvor det hed sig, at hvis man ikke, det var kun folk, som opfører sig pænt, som kom i paradis. Hvis man havde syndet, så kom man i helvede. Og alle mennesker vidste jo godt med sig selv, at de havde syndet og haft syndefulde tanker osv. Så egentlig så var det altså ikke så gode udsigter. For jeg vil sådan set sige, at alle mennesker havde udsigt til at komme til helvede, ikke? Er der heller ingen synder? Men Martinus mener altså, at det er ikke det højeste udviklingstrin, at man skal tro blindt. Det er ikke det højeste udviklingstrin. Men det er en udmærket gave her. Det er en guddommelig gave. Og det er udmærket, at forældrene tror, at børnene tror blindt på deres forældre i den periode, hvor de skal lede sig af forældrene. Og der er der så også et udviklingsepoke, hvor det er udmærket, at menneskerne tror blindt på de der religioner, men det er jo ligesom ikke slutstadiet, at man skal tro blindt på noget helt ubegrundet, og det går jo slet ikke, når logikken og intelligensen udvikler sig. Så det er da udmærket, at det er det der i kirken. Hvorfor går du nu igen tilbage i det med kirken og det kristne? Hvorfor, altså, jeg forsøgte at åbne ved at sige, altså, tro på det, og ligesom gør det bredere. Jo, men det kan man så. Ja, ja. Tilbage i kirken og alt det der. Hvorfor ikke, altså, hvorfor skal vi tilbage dertil? Nej, okay. Tilbage dertil? Nej, men det er så igen, ligesom når man bliver en, så skal man altid definere begreberne. Sådan går de altid inden for filosofien. De bruger side op og side på at definere begreberne. Så inden vi kommer alt for langt hen, så skal jeg jo til at definere tro, og så slutter til at du definerer tro. Og så bliver vi ikke spor uenige. Det er blot det, at nogle gange så har man forskellige opfattelser af tro. Og så er det bare, jeg har brugt en lidt snævere betydning, en kirkelig betydning, og så lægger du en bredere betydning i det, og så snakker vi lidt forbi hinanden. Jeg siger tro i det hele taget. Ja. For mig er det tro i det hele taget. Ja. Som kunne blive, som bliver, hvis den er erfaret til den viden visdom. Jo. Men jeg hørte ikke din kommentar til, at jeg tilføjer nemlig, at det er det, jeg kalder miraklet. Ja, men og hvem skaber miraklet? Ja, altså, jeg kan i hvert fald sige, jeg vil hen til, at det skaber vi selv. Jo, men det lader jeg gerne tro. Eller, tro. Ja, men altså, Martinus mener først og fremmest, at selv mirakler følger visse naturlove. Okay. Når vi kalder det mirakler, så er det jo så, fordi vi endnu ikke har fundet en naturlig forklaring på det. Men altså, selvfølgelig findes der lovmæssigheder for miraklerne også. Men hvis du tror, at du har fundet den forklaring, så har du jo fundet den forklaring. Ellers er det jo ikke blevet til vi. Altså, nej, men altså, jeg tror nok, at det kan ske.
der kan ske mirakler ved tro. Altså alle de her mirakelhelbredelser med Hans Bærensen og Lourdes og alle de der ting, og Charles Indy Fonder og sådan noget. Det tror jeg nok, som du er inde på, at de mennesker, som virkelig har en stærk tro, det er dem, der bliver helbredte. Men skal vi ikke åbne mirakel endnu større? Jo, men så er der bare lige at sige, at hvis der så er en der, som er blevet helbredt ved at tro, så har man jo stadigvæk ikke fået nogen videnskabelig forståelse af miraklets lovmæssighed. Nej, det var bare det vil sige. Ja. Altså Martinus mener, at der sker noget, som følger en lovmæssighed, som vi bare ikke kender nu. Ja. Og det er grunden til, at vi kalder det mirakler. Ja. Altså det ser fuldstændig uforklarligt ud for os, og det er helt uforklarligt for naturvidenskaben. Men der findes en naturlig forklaring. Ja. Fordi det, ligesom alt andet, følger også bestemte love, ikke? Og det tror jeg da også nok, altså, at det har meget med, at man faktisk helbreder sig selv, ikke sandt? Altså, man har så stærk en kraft på det. Okay. Og den stærke kraft har så simpelthen også en effekt, ikke? Jo, men jeg nævnte det faktisk lige i forbifarten, da jeg skulle til at komme med den her røverhistorie om materialiseringen, hvor Martinus sagde, at om 1000 eller 1500 år, så vil man kunne se, at der sidder nogen, der snakker sammen. Og så er nogen, der siger farvel og tak for samtalen, og så dematerialiserer sig. Og så var det, han sagde i den sammenhæng, Martinus, at de mennesker, der har set det, de får lettere selv ved at lave mirakler. De får lettere selv ved at lave mirakler, for de ved, det kan lade sig gøre. Og det vil så sige, at de har den tro på, at det kan lade sig gøre. Og så bliver det altså nemmere at gøre det, når man har så stensikker en tro på, at det kan lade sig gøre. Jeg kom jo også fra Jylland af, og så var der også en mand, som skulle lære at gå på vandet. Og så siger han, du kan gå på vandet, hvis du tror på det. Og så går han ud i vandet, og så synker han ned. Og så siger han så på jysk, at twillpinde. Ja, jeg tvivlede jo nok, jeg tænkte det jo nok. Så han kunne alligevel ikke tro på det. Han er så meget at tro. Jeg bliver bare med at komme tilbage til det, fordi at er der noget at tro? Hvad synes du selv? Jeg synes selv, at vi bare er, og der måske ikke er så meget, vi skal vide end det. Nej, altså, det er en af Martinus' mest grundlæggende analyser. Livet, det er et noget, som er. Og jeg er et noget, som er. Og der er ingen årsag til det, og det, man er der bare, og man oplever livet bare. Der er ikke noget at gøre ved det, sådan er man bare, og det er meget fint og meget godt. Så det er du fuldstændig ret i. Fuldstændig ret i. Men vi er evigt kosmiske rejsende. Vi er inde i et flow hele tiden. Og der kommer man så igennem forskellige landskaber, forskellige passager, forskellige udviklingsforløb. Og vi udvikler, vi tiltrækker forskellige energier, vi tiltrækker nye energier, og vi afstøder gamle energier, ikke? Og lige nu så er menneskeheden inde i en fantastisk proces med at tiltrække mere intelligensenergi, med at tiltrække mere følelsesenergi, og i den sidste ende også mere intuitionsenergi. Vi er inde i en proces. Og i den proces, der er der så altså nogle fødselsvejer. Og vi er inde i en verden i dag, hvor vi på grund af intelligensen kan lave atombomber og lave ulykker og alt muligt andet, ikke? Og der har aldrig været så mange skilsmisser, der har aldrig været så mange sygdomme, der har aldrig været så meget forurening, der har måske aldrig været så mange lidende mennesker, som der er i dag. Og med det som baggrund, så kan man jo spørge sig, jamen, kan man gøre noget ved det? Så er der nogen, der siger, jamen jeg er ligeglad, jeg er bare, jeg er, og det er, som vi skal være, eller jeg er, eller sådan. Men der er alligevel nogle mennesker, som siger, jamen jeg er træt af at være syg, jeg er træt af at få en, jeg vil være glad, jeg vil være lykkelig, jeg vil være sund. Man kan komme ind i sådan et fase i udviklingen, og så er det ikke ligegyldigt for en længere, hvad man er, og hvad man laver, og hvad man gør. Så begynder man at lede efter, hvad skal jeg gøre for at afhjælpe ubehaget, og hvad skal jeg gøre for at opleve behag? Så bliver man åndeligt søgende, og det er en drivkraft, og som du siger, det er bare for at tilfredsstille sit eget ego, altså at man vil gerne ud af sin ulykke, og der er det så altså i visse stadier, og det er jo klart, at på højere udviklingstrin, så bliver det afgørende, om man kan få en logisk forklaring, mere end det, at man kan have en blind tro. Men den blinde tro har virket tidligere, men nu har vi fået så meget intelligens, at nu vil vi have logiske forklaringer. Men er det ikke også den lede, der gør, at man kommer væk fra sig selv i virkeligheden? Hvad vil det sige at komme væk fra sig selv? Kan man det? Jeg troede altid, man var sig selv. Er det ikke det, du siger? Jo, men jeg skal lige tænke. Hvad her? Jo, men når du nu... Men vi bliver jo syge, ja. Ikke? Og vi vil jo gerne være raske, ja. Som du siger. Ja. Men så tænker jeg, men er det ikke i den der desperat søgning efter en mening med alle ting, at vi, at vi kommer længere væk fra os selv? Der gør, at vi bliver syge. Jo, altså, hvis Martinus skulle forklare det, så ville han jo sige, at alt i planteriget og alt i dyreriget, det ligger i den guddommelige varetægt. Altså, det ligger i instinkterne. Det hele kører sig selv, der er ingen problemer.
Og der er det så også, ligesom jeg prøvede at skitsere i begyndelsen af foredraget, en meget dramatisk udvikling, hvor vi faktisk forlader dyreriget. Og vi har været dyr, som kører på automatpiloten, som kører på instinkterne. Og så skal vi blive til kærlige mennesker, som handler reflekteret og intellektuelt. Det vil altså sige, at vi skal til at handle på en ny måde. Både planter og dyr handler instinktivt, og nu skal vi til at reflektere og tænke og handle på en anden måde. Og der er det, som Martinus siger, vi er sårede flygtninger. Vi er midt imellem dyreriget og planteriget. Dyreriget og menneskeriget. Vi er halvt dyr og halvt menneske. Vi er en såret flygtning mellem to riger. Og der, hvor det går galt, det er der, hvor de dyriske instinkter er så langt borte, at vi ikke kan udvælge føden af naturlig vej. Dyr, de æder ikke de giftige planter, de æder kun de rigtige, ikke? Vi fylder os med Coca-Cola og cigaretter og alt muligt, ikke sandt? Og det er fordi, at vi har fjernet os fra de dyriske instinkter, dem har vi ødelagt. Men vi har ikke fået de menneskelige kvaliteter endnu, og så er det, vi står i en slags ingenmandsland. Og der er jo så ligesom, det er ligesom der er frit valg på alle hylder. Vi står i et slags livet af et kemisk laboratorium, vi har lov til at blande alle kemikalierne, som vi har lyst til det. Og netop fordi vi ikke beskytter de dyriske instinkter længere, og vi ikke bliver kloge nok som mennesker, så laver vi nogle forfærdelige eksperimenter. Og dem får vi så lov til at lære erfaringerne af. Hvis nu man er kemiker og siger, hvordan tror du, det stof vil reagere med det stof? Og så kommer der alle mulige teorier om det, og der er de skændes som alle teorierne. Jamen var det ikke meget nemmere at hælde dem sammen og se, hvad der skete? Og det er den måde, man har fundet ud af kemien. Man hælder tingene sammen, og så ser man, hvad der sker. Og det er så det, menneskene gør nu. Jamen, så prøver jeg at gøre det, og så bliver man syg, og så prøver jeg at gøre det, og så bliver jeg rask, og så gør jeg det. Så i virkeligheden lever vi i et kosmisk kemisk laboratorium, hvor at vores liv det er faktisk reagensglas. Vi får lov til at gøre alle de erfaringer, der skal være. Og det er netop i denne, Martinus siger, i virkeligheden findes der ikke noget ondt. Det er kun mangel på viden. Der, hvor uvidenheden fjernes, der ophører det såkaldte onde med at eksistere. Og der, hvor du så siger, at vi er kommet lidt væk fra os selv, det er jo faktisk fordi, at da vi er kommet lidt væk fra vores naturtilstand i dyreriget, fra den der naturlige tilstand. Og det er i den overgangsfase, hvor vi er meget sårbare. Ej, det vil jeg ikke lige sige. Nå. Ja. Kærlighed ved første blik. Ja. Kan vi kalde det et dyrisk instinkt eller et kosmisk glimt? Dyrisk instinkt. Nej, der er nogle spørgsmål er lette. Nogle spørgsmål er lette. Ja, men altså, nu kalder Martinus det jo... Jo. Ja, men det ved jeg ikke. Det er okay. Martinus, som sagt, argumenterer i hvert fald meget for det. Men man kan i hvert fald sige, at det at blive forelsket, det er ikke nogen intellektuel præstation. Det går helt af sig selv. Det er bare lige et varmt øjekast, og så er man forelsket. Og det siger jeg for at argumentere for, at det er noget instinktivt, det er noget automatisk. Og Martinus... Jeg sagde ikke forelsket, jeg sagde kærlighed ved første blik. Men det er det måske ikke noget, det hedder. Det er måske ikke noget, jeg vil sige før. Okay. Det er bare at se bort fra den. Ja, så skulle du så til at forklare mig, hvad kærlighed ved første blik er. Men jeg kender noget til forelskelse ved første blik. Det kan jeg snakke mere om. Men kærlighed ved første blik, det har jeg sådan set ikke hørt om. Nej, det er måske bare en frase, og så æder jeg den jo. Nej, altså, det er jo mange, som gerne vil smukkesere den partiske kærlighed. Og især i 1800-tallet, da man havde romantikkens periode, så var det ikke noget, der blev prist og lovet højere end forelskelseskærligheden. Og der er det så, Martinus er ubønhørt i sin analyse og siger, at forelskelseskærligheden, det er en egoistisk kærlighed. Ja. Det er en kærlighed, man har for selv at opleve lyset. Og derfor siger Martinus så jo meget klart, fordi der er jo så tit der bruger man jo kærlighed og forelskelse i flæng. Og der siger Martinus så forelskelse, det er en partisk kærlighed, det er familiekærlighed. Og så bruger han, men den rigtige kærlighed, det er al kærlighed, det er næste kærlighed. Og så siger Martinus, forelskelse, det er modsætning til al kærlighed og næste kærlighed. Fordi det er at det, at man vil have en partner og eje en partner, for igennem den partner kunne opleve lyset for sig selv. Og det er klart, det har givet det meget debat i mange spørgetimer, når man har snakket og diskuteret. Men allerede i sin introduktionsbog Logik går Martinus meget ind i at forklare forskellen mellem forelskelse og rigtig kærlighed. Så analyserer han nu, at forelskelsen har to stadier, et A-stadium og et B-stadium. Og der siger han så, at A-stadiet minder den meget om rigtig kærlighed. For den rigtige kærlighed indebærer, at man vil opoffre sig, man vil gøre alt muligt for andre mennesker, man vil gøre alt muligt
muligt for den elskede. Man vil give penge, man vil hjælpe, man vil arbejde, man vil gøre alt muligt. Jamen, det er da ligesom næste kærlighed. Og det er så forelskelsens første stadium. Den er meget guddommelig. Og han siger også lige frem, det er Guds ånd, man oplever i det. Og også altså i den seksuelle forening der, så siger han også, at det er Guds ånd, man oplever i en slags instinktiv funktion. Altså, når forelskelsen løber sin line ud, så resulterer den jo i samleje og oplevelse af Guds ånd. Men så siger Martinus, efter en tid, når hvedebrødsdagen er over, så går forelskelsen over i det, han kalder forelskelsens B-stadium. Og så går den over i det her med monopol og ejendom og jalousi. Der er måske en mand, der siger, at jeg elsker min kone og alt. Bare hun er lykkelig, så er jeg lykkelig. Jeg vil gøre hvad som helst for, at hun skal være lykkelig. Hvad så, hvis hun kommer hjem og siger, at jeg er jo stengt med en fyr på kontor, det var alle tider, så hvor har jeg det godt? Siger manden så, ej, hvor er det dejligt at se, at du har det godt. Jeg kan rigtig se, at du har det godt. Men han bliver jo jaloux. Og det er så netop det, Martinus siger. Der ser man så, når forelskelsen er kommet ud i sit B-stadium og udløser sig i jalousi. Fordi hvis det virkelig var sådan, at en sagde, jeg vil gøre alt for min partner at blive lykkelig, så betyder det, at jeg vil være lykkelig, også selv min partner bliver lykkelig i en andens arme. Hvis det virkelig er sandheden, så er det rigtig kærlighed. Men lige så snart man føler sig jaloux over, at vedkommende bliver jaloux i en andens arme, så er der tale om almindelig forelskelse. Og så kan man så også sige, jo mere forelsket man kan blive, jo mere jaloux kan man blive. Men det er jo noget, der er nødvendigt i vores separation fra Gud. Har vi jo den der... med, at vi skal søge. Ja, det er ganske udmærket alt sammen. Ja. Det er, som det skal være. Ja. Og Martinus siger, at forelskelsen er det største lys i dyreriget. Ja, det er en verden i kamp og krig, og derfor skal man så lidt kritisere det. Jamen, mennesker kan jo gå igennem de sværeste lidelser, bare de har haft en kær derhjemme, ikke? Altså en, de elskede derhjemme, ikke? Og Martinus siger rent af, altså i den seksuelle vellyst fornemmelse, det er Guds ånd, man oplever. Han bruger simpelthen ord, man oplever den hellige ånd og Guds ånd i den seksuelle vellyst fornemmelse. Og det siger han så også, det er en instinktiv Guds oplevelse. Og den nye Guds oplevelse, det bliver så igen kosmisk glimt og kosmisk bevidsthed. Men det, på en måde bliver det i den sidste ende den samme guddommelige ånd, man oplever. Og den der, man oplever i dyreriet, i det seksuelle, det er en gammel kosmisk bevidsthed, som ligger en svunden epoke. Det er en gammel epokes automatiseret Guds forhold, man oplever i den seksuelle vellyst fornemmelse. Nogle gange så siger han jo også, at hvis folk de går for lang tid uden at være forelsket og sådan noget, så kommer de til at lide af sjælelig vitaminmangel. Og netop det at blive forelsket, det giver jo så nogle gange nogle sjælelige vitaminer, som man gør, at nu synes, at nu er livet værd at leve igen og så videre. Så alting skal ses i det rigtige perspektiv, og det er Guds tilstedeværelse i dyreriget. Forelskelsen, det er Guds tilstedeværelse i dyreriget. Det guddommelige lys er der stadigvæk. Og det er jo så altså også den guddommelige kærlighed, der er der. Og den skinner os også igen til en vis grad i ren kultur, som du er lidt inde på. Men det er lige, når den har været lidt for, når den er blevet lidt for gammel i går, og der kommer det her med ejendomsbegæret. Fordi næste kærlighed, det er faktisk at vil ofre noget af sin egen bekvemmelighed for at gøre andre lykkelige. At give sit liv for andre. Ingen er større kærlighed end den, der vil give sit liv for andre. Ingen er større kærlighed end den, som vil ofre sin egen bekvemmelighed for andre. Men netop når det drejer sig om det seksuelle, så bliver man så ulykkelig over, at den anden, at ens partner er lykkelig med en anden, og måske mere lykkelig end med mig, ikke? Så skulle man bare sige, det var da alle tiders fund. Hvis hun er lykkelig med mig, så er det bare bedre, hun er blevet mere lykkelig med en anden. Og hvis man så reagerer med jalousi, jamen så viser det sig så, jamen så var det jo fra min side en jalousi. Fordi, det er det, jeg sagde før, når man er et halvkønsvæsen, så er ens lykke afhængig af, at man har tilgang til et væsen af det modsatte. Fordi det er sammensmeltningen af de to køn til et helt køn, der giver denne lysoplevelse, ikke? Så bliver man faktisk et kunstigt dobbeltpolet menneske. Jeg sagde, at vi er ved at udvikle os til at blive dobbeltpolet i os selv. Men det er vi ikke dyreriget, men man kan blive et kunstigt dobbeltpolet væsen, ved at man får en partner, som man smelter sammen med. Og når man smelter sammen, så er man jo komplet. Så sådan to enpolede væsener modsat køn, som er, det er jo et guddommeligt væsen, som får lyset, ikke? Men det er bare den hage ved det, så kan jeg kun få lyset, hvis jeg kan få fat i en af modsat køn. Og så kommer hele kampen om, hvordan får jeg så fat i sådan en, så skal jeg slås med alle de andre, når jeg endelig får et fat i en, så er hun ikke ham, og så går hun alligevel, ikke? Altså, så er man jo meget faktisk uselvstændig, man er et stakkelsvæsen, man er kun et halvkønsvæsen, man er kun et halvt væsen, man er ikke suveræn. Og det bliver man, når man bliver dobbeltpol og bliver et kristusvæsen, så, altså så at sige bliver en engel, så er man suveræn. Man behøver ikke at have monopol på et andet væsen. Man behøver ikke indgå i noget som helst parforhold med et andet væsen. Så alle. Og lige så længe man har behov for at være parforhold med et menneske, så er man ikke alle kærlige, som ikke næste kærlige. Så har man behov for at have en favorit på bekostning af andre. Det er i det øjeblik, man ikke har noget som helst behov for parforhold,
så har man den samme indstilling til alle. Tak for interessen. Tak for i aften.